så folkens, og velkommen til. I dag skal vi installere mods uden at bruge de filer, jeg har lavet med mods i. Så vi starter med at åbne en webbrowser. Godt. Når du kommer herind, så går du ind på Minecraft Forums rum.net, og det er der også link til i beskrivelsen. Så kommer vi herind. Så siger du skal se, mapping and modding, least mods. Godt. Så kommer jeg ind. Så er der en masse mods. Alt du drømmer om. Så vi prøver at tage Mine Colony. Rimelig godt gammeldags. Nu prøver jeg at se. Der er en lumberjack, miner, delivery man, farmer og nogle instructions. Yes. Vi skal bruge mine colony. Download. Giv fil. Godt nok. Så får du den fil, som ikke ligger der. Den ligger der. Godt. Mine colony. Træk den ud, og det skriver. Og som du kan se, så siger den... det var for langt. Så siger den, at vi skal bruge... modloader. Den ligger lige her. Så kan du sige... download modloader V5. Gem fil. Godt nok, så kommer den også ind. Smider vi den skriver. Godt. Så prøver vi at åbne Minecraft. Launch Minecraft. Nej, ikke launch Minecraft. Edit. New. Test. Plus add file. Mine colony. Control i bunden. Klik på den anden. Åben. Så ligger de her. Den der kan vi lige sætte ned til, at den får en højere prioritet end den der. Godt. Gem. OK. Close. Launch Minecraft. Temporary. Log in. Single player. Ultimativ. Ja, det er bare en map, jeg har lavet. Godt nok. Godt se ud til, at det virker. Prøv lige at se, om jeg har noget træ. Jeg har lidt. Jeg vil lige prøve at gøre det, for eksempel. Ja. Nu skal vi se. Vi har det herovre. Det er den mod, du også kan få. Så vi prøver at tage Farmer's Chest. Så har vi også miners test og lumberjacks test. Vi kan prøve at lave en miners test lige her nu.
så han har bestemt sig for, at han skal mine på bunden af havet. Det er da lidt idiotisk. Og det er de her miner, de virker ikke alt for godt. Det kan godt gå ind og blive en lille smule bugt. Så prøver vi at lave en number check. Så kan han få en diamantøkse. Og så går han i gang med at fælde træer. Og der er så ikke nogen træer. Det var der så alligevel. Og når han laver nu har jeg lavet en trappe til ham, så lad os se om han kan finde ud af at bruge den. Men han så til at han virker fint. Og jeg tager lige de her støvler af. Og putter noget her. Og vores farmer, han ser ud til, han er godt i gang. Giver ham lige noget mere udstyr. Han skal bruge en skovl og en hak. Hvad med miner? Out of pickaxes, out of shells. Her har vi en pickaxe. Og her har vi en shell. På grund af det har han ikke lavet en skid. Lad os se. Og nogle gange kan det godt være. Hvad med han? Han er bare rundt og danser lidt. Men farveren, han er rimelig effektiv. Det var Minecraft'en i mattet, og hvordan du elsker det. Fantastisk godt. Til many items lægger jeg et link til, det installeres på samme måde, bare ind i Minecraft'er. Og plus det. Godt. Hej folkens. Hej til folkens, og tak fordi I så min video. Jeg vil bare lige sige, at hvis I godt kunne tænke jer at join min Minecraft-server, så er der et link i beskrivelsen til et forum, hvor I kan gå ind og skrive, at I gerne vil join.